sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi lave en top 5 med min yndlingsskin, kan man sige, for Fortnite inde i mit lockout. Så lad os bare komme i gang med den her video, guys. Top 5 på vores liste er skin Yellow Jacket, som er en starterpack, som var ude i chapter 20, season 2, I think so. Jeg synes, det er et rimelig cool skin, men det er ikke mit yndlingsskin på den her liste. I skal selvfølgelig tænke på, at alle de her skins på listen, synes jeg er mega fede. Der er bare nogle af dem, der ikke er så fede som de andre. Men jeg synes i hvert fald, at det her skin ser rimelig fedt ud. Især med den nye sorte stave, som der kom i chapter 2 season 2, i slutningen af den season, som er sort, fordi man kan faktisk godt ændre det her skin. Man kan ændre det til to forskellige styles, både gul og sort, og jeg kan allerbedst lide den sorte. Jeg synes, den gule er ikke så pæn, men jeg elsker rimelig meget. Skin er Scarlet Defender, som jeg også synes er et rimelig cool skin, eller jeg synes faktisk, at det er sindssygt fedt. Men det kunne bare ikke komme på førstepladsen, eller højere end fjerdepladsen, på grund af, at det ikke er det vildeste, men jeg kan rimelig godt lide det. Det var mit første 800 skin, det her, og jeg er mega fan egentlig af 800 skins. Jeg synes, de ser mega fede ud. Jeg elsker virkelig farverne på det her skin, de her hvide farver og de her røde farver. Og igen, jeg kan godt lide, at hun har det der helt normale default ansigt. Og alt i alt synes jeg bare, at det er et rimelig fedt skin. Og det er i hvert fald federe end Yellow Jacket, men Yellow Jacket er også et helt fint skin. Men igen, det her det er jo også en top 5 af de bedste skins, så der er ikke rigtig nogen skins på den her top 5, som jeg ikke synes er fede. Så ja, det var Scarlet Defender. Skin vi har, som er på tredjepladsen, er Rose Team Leader, som af et skin, som man kun kan få at vide, Save the World. Og det her skin i en periode brugte jeg sygt meget. Jeg bruger det ikke så meget i dag, men jeg synes stadig, det er federe end for eksempel Scarlet Defender og Yellow Jacket. Så ja, jeg synes, det er et fedt color scheme med det lyserøde og det sorte. Og igen, jeg synes, at det minder meget om sådan et default skin. Så jeg synes egentlig, at det er et mega fedt skin. Jeg elsker den måde, det ser ud på. Og igen, så er det et pige skin. Og ja, der kommer ingen mandeskin på den her liste, skal jeg lige sige, fordi jeg hader mandeskins. Pigeskins er bare fedest. Den skin, vi har, er Red Jet, som jeg tror skin hedder. Jeg ved det ikke helt. Det er sådan et kinesisk style skin. Og det er simpelthen fedt. Jeg købte det i forgårs, og jeg elsker det simpelthen bare. Jeg elsker det der hår, jeg elsker det der bind, hun har på munden, eller mundbind. Jeg skal nok stoppe. I hvert fald synes jeg, hun ser rimelig fed ud, eller hun er mega fed, mener jeg. Hun ser mega fed ud. Jeg elsker mønstrene, de der røde mønstre. Og jeg elsker seriøst bare skinnet. Det er mega fedt, og det var derfor, det kom på min anden plads med min top 5 yndlingsskins for mit blockout. På førstepladsen har vi det vanvittigste skin ever. Det er seriøst det vildeste skin. Blitz. Jeg elsker det her skin. Og ja, jeg elsker det simpelthen bare. Det er så fedt. Jeg elsker den her måde på, at man kan skifte alle de der farver. Og igen, så det er et pigeskin, og jeg elsker pigeskins. Jeg elsker virkelig det skin. Jeg bruger det ikke så tit, men når jeg bruger det, så ja. Yeah. Det er så fedt. I en periode brugte jeg det altid. Og efter den her video, skal jeg også bare ind og game med det her skin. Jeg elsker det, og ja, jeg elsker det simpelthen bare. Jeg har ikke mere at sige. Det er så lækkert, så legendary. Jeg elsker det simpelthen bare. Så ja, det var alt for den her video. Håber I virkelig synes, den var fed. Jeg synes i hvert fald, den var mega fed at lave. Guys, så ja.